Drømmen om at eje sin egen bolig. Det er noget, der går igen, når jeg taler med mine venner eller med medlemmerne af Venstres Ungdom. Derfor fremlægger Venstre i dag et boligudspil med 8 konkrete forslag. Et af forslagene, det er et opsparingskonto til førstegangskøbere. Her giver vi en håndsrækning, et skattefradrag til alle os, der skal ind på boligmarkedet for første gang. Mit håb er, at det her tiltag, det kommer til at kunne realisere boligdrømmen tidligere for flere af os unge.